Den er firkant. Den er meget godt. Hej. Det er verdens største fly, der flyver der. Hvor er det den? Det er den også bare fordi langt lidt fra. Shit, den er stor, den der. Det er jo som om, den står stille i luften, ikke? Den flyver langt. Der er den der. Shit, det er som om, den står stille. Den er ikke så let som de andre. Kan du se, det er sikkert, som om den bevæger sig sådan her? Ja, ja. Ja, det synes jeg, det var ret ligesom. Det er sådan, som om den bare bevæger sig sådan her. Ja. Og det er i forhold til de andre. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, det er stærkere. Ja, det er rigtigt. Alle de der videoer er færdigt. Den skal vi flyve med på anden etage. Det er orden. Så skal der jo være to gater. Så kan man stadig se dem. De andre, de kommer hurtigt op i skyen. Hej. Det er min YouTube-kanal, den skal ud på.